Hej, og velkommen til Tarot på Dansk med John V. I den her video, der kan du få et klart svar, ja eller nej, på lige nøjagtigt dit spørgsmål. Det eneste du skal gøre, det er, at du skal vælge et tal mellem 0 og 21. Men du skal tænke dig godt om, inden du stiller spørgsmålet, og det skal jeg nok lige vende tilbage til. Jeg lægger nogle kort ud om et øjeblik. Det er nemlig sådan en demonstration i sådan et lille oplæg med 3 kort. Det kunne også være med flere kort. Vi gør det med 3 kort. Et oplæg, der giver et ja eller et nej svar. Det kan også blive et svar. Man kunne kalde det måske. Man kunne kalde det, du skal ikke vide svaret lige nu, måske. Hvor man hverken får ja eller nej. Den mulighed skal der være. Og jeg vil godt have, at du tænker dig rigtig godt om, inden du stiller de spørgsmål. Der er også nogle spørgsmål, jeg ikke synes, du skal stille. Det vil man stille spørgsmål omkring døden og sådan nogle ting. Hvad skulle man det for? Og tænk dig også om, hvordan du stiller spørgsmålet. Hvis du for eksempel spørger kortene, bliver der regnvejr i morgen? Og kortene svarer ja. Så kan du godt komme i tvivl bagefter, fordi selvfølgelig bliver det regnvejr. Det bliver altid regnvejr et eller andet sted. Så spørg hellere, bliver det regnvejr der, hvor jeg er i morgen? I min by i morgen, for eksempel. Vi kan selv lave om på fremtiden. Vi skaber selv vores egen fremtid. Tarotkort virker via synkronicitet, og de virker via menneskers historik. På den måde kan man regne fremtiden ud. Hvis du for eksempel spørger, om består jeg eksamen på mandag, og kortene svarer nej, og du alligevel består eksamen på mandag, så kan det være fordi, at du har gjort nogle ting anderledes, fordi kortene har sagt nej. Du har måske gjort dig mere umage. Men det her med vores frie vilje, det meget ofte så er det sværere end som så. Vil du have et svar, ja eller nej, så skal du se videre her, fordi nu lægger jeg nogle kort ud. Jeg laver simpelthen 21 bunker med 3 kort i hver, og så skal du vælge en af dem. Men først, så skal du tænke over, hvad det er for et spørgsmål, du vil stille. Og du skal også vide, at det virker kun én gang. Hvis du ikke er tilfreds med svaret, så kan du ikke se videoen igen, og så prøve igen. Fordi så har du sikkert også hørt de andre numres, hvad svaret har været der. Så må du vente til at lave sådan en video igen. Eller så skulle du selv prøve med tarotkort. Måske. Prøv at sidde og tænke lidt over. Stop videoen. Tænk nu rigtig godt over, hvad det er for et spørgsmål, du vil stille. For du kan kun bruge videoen én gang til spørgsmål. Det kan være, at du kender en, som også godt kunne tænke sig at prøve. Det kan du godt præsentere videoen, selvfølgelig. Men det duer ikke, hvis man har set videoen en gang før. Det er klart. Stop eventuelt videoen. Tænk over de spørgsmål. Jeg kan lige sætte lidt lyd på her med. Det kan jo være, at du har pauset videoen. Når du har dit spørgsmål klar, og du har formuleret det rigtigt, så skal du vælge et tal mellem 0 og 21. Du må også gerne vælge 0, du må også gerne vælge 21. Og så laver jeg 21 bunker. Og du må også gerne vælge dit tal, når jeg har lagt kortene ud. Men du må også gerne vælge tallet nu. Og så skal jeg nok give dig svaret. Sådan. Så blander jeg kortene, og så laver jeg 21 bunker med 3 kort i hver.
Her på kanalen, der er der jo en video om, hvordan jeg synes, det er godt at blande kortene. Og vende dem, og hvordan man trækker kortene, og hvornår man skal stille spørgsmål osv. Der er også en video om det her ja-nej oplæg, hvor man får et direkte ja eller nej. Eller et måske, eller hvad det nu er. Altså at man ikke får noget svar. Fordi det kan godt blive lidt mere kompliceret. Det kan godt være lidt mere kompliceret, fordi udover et ja eller et nej svar, så er der altså også en analyse. Altså hvorfor er det et nej, eller hvorfor er det et ja? Og det er alt for omfattende i den her video. Så det her det bliver sådan lidt kold og kynisk, ja eller nej. Nu laver jeg 21 bunker. Måske med 3 kort i hver, og måske har du allerede valgt et nummer fra 0 til 21. Ellers har du mulighed for at gøre det senere. Du må gerne vente til at have lavet de 21 bunker. Så nu trækker jeg altså for bunke nummer 0. Sådan. Og så laver vi bunke nummer 1. Vi laver bunke nummer 2. Bunke nummer 3. Bunke nummer 4. Bunke nummer 5. Bunke nummer 6. Bunke nummer 7. Sådan. Bunke nummer 8. Bunke nummer 9. Bunke nummer 10. Bunke nummer 11. Bunke nummer 12. Bunke nummer 13. Bunke nummer 14. Og så kommer vi til bunke nummer 15. Bunke nummer 16.
Bunke nummer 17. Bunke nummer 18. Bunke nummer 19. Bunke nummer 20. Og bunke nummer 21. Sådan, de resterende kort, dem flytter jeg lige her, sådan at vi har lidt mere plads. Hvis ikke du har valgt et nummer, altså først skal du selvfølgelig stille et spørgsmål, det har du formentlig. Ellers, og så skal du vælge et nummer. Og har du ikke det, så er det nu, du skal sætte videoen her på pause. Eller vende tilbage til den, når du har tænkt rigtig godt over et spørgsmål, og ikke mindst, hvordan det skal formuleres. Husk, du kan kun bruge den her video for dig selv i hvert fald én gang. Så må vi lave videoen igen en anden dag. Sådan. Nu er vi i gang, så nu starter vi simpelthen med svaret. Vi starter med, hvis du har valgt tallet 0, så er svaret på dit spørgsmål et nej. Nej, nej, nej og nej. Hvis du har valgt tallet 1, så er svaret på dit spørgsmål et ja. Ja, ja, ja og ja. Har du valgt tallet 2 som svar på dit spørgsmål, så er svaret nej. Nej, nej, nej og nej. Har du valgt tallet 4? Nej, så langt er vi ikke kommet endnu. 3 må det være. Altså har du valgt nummer 3, så er svaret et godt spørgsmål. Fordi ja, nej, nej og ja. Og det er meget simpelt. Det kort, der er retvendt, det er et ja. Og omvendte kort er nej. Men det er i midten, det gælder dobbelt. Så ja, nej, nej og ja. Så har du valgt nummer 3 som svar på dit spørgsmål, så får du ikke noget svar. Har du valgt nummer 4, så er svaret nej. Nej, nej, nej og ja. Så svaret er nej. Har du valgt nummer 5, så er svaret nej. Har du valgt nummer 6, så er svaret ja. Har du valgt nummer 7, er svaret ja.
Har du valgt nummer 8 som svar på dit spørgsmål, så er svaret nej. Har du valgt nummer 9, altså tallet 9, så er svaret nej. Har du valgt 10 som svar på dit spørgsmål, så er svaret nej. Har du valgt nummer 11, så er svaret nej. Der er mange nejer her. Har du valgt nummer 12, så er det et godt spørgsmål, fordi ja, nej, nej og ja. Så der er ingen svar. Har du valgt nummer 13? Og når jeg siger ingen svar, så betyder det, at det er et godt spørgsmål, om der er et svar. Det er der måske ikke. Jeg tror, det kommer an på, hvad man sådan tror på. Men man skal ikke vide svaret. Eller også kan svaret måske. Det kan være måske. Jeg tænker ikke så meget over det. Jeg tænker bare, der er en grund til, at man ikke lige skal vide svaret. Hvis man har valgt 13 som svar på sit spørgsmål, så er svaret nej. Nej. Ja. Så nej. Husk nu, der også er analyser af kortene. Og det er der ikke i den her video. Det er koldt og kynisk. Har du valgt 14, så er svaret et godt spørgsmål for nej, ja og nej. Så der er ikke noget svar. Men der er stadigvæk en analyse. Det var nummer 14. Så må vi komme til nummer 15. Og hvis du har valgt 15 som svar på dit spørgsmål, så er svaret nej. Nummer 16. Der kommer der ikke noget svar, fordi ja, nej og ja. Det må være 17. Er det 17, du har valgt som svar på dit spørgsmål, så er svaret nej, for det er ja, nej og nej. Det her kort, det vinder jo sådan her, når det er ret vendt. Valgte du 18 som svar på dit spørgsmål, så er svaret ja. Valgte du nummer 19, så er svaret også ja. Valgte du 20 som svar på dit spørgsmål, så er der ikke noget svar, fordi ja, nej og ja. Og endelig valgte du 21 som svar på dit spørgsmål, så er svaret der også et godt spørgsmål, fordi nej, ja og nej. Så der er heller ingen svar. Godt så. Jeg håber, du synes, det var spændende. Skriv eventuelt en kommentar på, måske hvad spurgte du om, og fik du noget ud af svaret. Måske give noget feedback på det. Synes godt om, hvis du synes, videoen var god. Abonner på kanalen. Jeg håber, du vender tilbage. Tak for nu. Hej.